Inbium er et innovationsnetværk, hvor virksomheder og vidensinstitutioner deler erfaringer og igangsætter konkrete aktiviteter. Inbium har skabt værdi og konkrete resultater inden for blandt andet iværksætteri, kapitalrejsning, teknologiudvikling og rammebetingelser. Det vi er gode til i Inbium er matchmaking. Det vil sige, at vi finder nogle virksomheder, som har nogle behov, og sætter dem sammen med nogle forskere eller nogle GTS-institutter, som har den relevante viden, sådan at vi kan få nogle spændende projekter, nogle nye løsninger og i bedste fald nogle nye produkter og nye virksomheder opstå. Inbium har fungeret som projektleder, da biodiesel blev introduceret på det danske marked med Daka Biodiesel og oliebranchen som centrale aktører. Udfordringen har været at samle branchen omkring bordet og få dem til at arbejde sammen om at få det her produkt på gaden. Få det testet, demonstreret, få bearbejdet de udfordringer, der har været, både positivt og negativt. Det har været noget lovgivningsmæssigt at forholde sig til nogle regler og nogle bestemmelser for, hvordan en branche må arbejde sammen og kan arbejde sammen. Og så har det selvfølgelig været det, at det her det er hardcore forretning, og der skal man respektere hinanden. Inbium har også været fødselshjælper for innovative iværksættere som virksomheden Webstech, der udvikler og fremstiller trådløs sensorteknologi til overvågning af korn og biomasse. I dag har Dansk Landbrugs Grovvareselskab købt sig ind i virksomheden. Status på Webstech er i dag, at de har 6 ansatte og bosiddende i Agrobusiness Park. DLG har netop købt sig ind i virksomheden og dermed synliggjort vækstpotentialet i virksomheden og sikret, at der nu kan udvikles videre og sikres en stabil og bæredygtig virksomhed. Netværket i Inbium er med til at skaffe kontakter og kapital til virksomheder med den gode idé. Netværket har hjulpet virksomheden Biocover på vej med konceptet Syren, der reducerer ammoniakfordampning ved udbringning af gylle. Inbium har udnyttet sit netværk i forhold til Biocover. Først og fremmest har vi hjulpet med at fremskaffe kapital. Vi har hjulpet med at nedbryde nogle lovgivningsmæssige barrierer for produktet. Inbium er et åbent netværk, der tæller 600 medlemmer, fordelt på 250 små og mellemstore virksomheder, vidensinstitutioner og myndigheder. Inbium-netværket er åbent for alle med interesse i biomasse. Det vil sige virksomheder, GTS-institutter, universiteter, offentlige myndigheder, men egentlig også private interessenter, der har en interesse i at følge med i udviklingen omkring ny teknologi, nye produkter, lovgivning osv., der relateres til biomasse.